Velkommen. Denne film er til dig, som skal opereres i fuld bedøvelse på dagkirurgisk klinik i Sønderborg. Du vil i denne film få nogle praktiske oplysninger og et indtryk af, hvad der skal ske på operationsdagen. Når du kommer, henvender du dig i receptionen. Medbring gerne dit sundhedskort. Du er meget velkommen til at have pårørende med. Tag plads i venteværelset. Når det bliver din tur, vil du blive hentet af en sygeplejerske. Vi tilstræber altid, at du bliver tilknyttet den samme sygeplejerske igennem dagens forløb. Sygeplejersken vil vise dig vej til omklædningsrummet og give dig de nødvendige informationer. Derefter bliver du bedt om at klæde helt eller delvis om, alt afhængig af, hvad der er nødvendigt i forhold til din operation. Du har mulighed for at låse dit tøj og personlige ejendele inde i et skab. Hvis du skal i fuld bedøvelse, sikrer sygeplejersken sig, at du er fastende. Du vil få påsat et armbånd med patient-ID, og ofte vil vi give noget smerte- og kvalmeforebyggende medicin. Har du yderligere spørgsmål til forløbet, er du velkommen til at spørge. Vi tilstræber mindst mulig ventetid, men sommetider kan der opstå uforudsete ting, som kan forlænge ventetiden. Herefter vil du blive fulgt over til operationsstuen. Personalet på operationsstuen byder dig velkommen og sikrer, at du er den rette patient og hvilket indgreb du skal have foretaget. Derefter går de i gang med at gøre dig klar til operation. Du får påsat elektroder til overvågning af kredsløb og vejrtrækning. Elektroderne skal sidde på huden, derfor er det vigtigt at have en løst siddende overdel på. Lægen, der skal operere, kommer og hilser på dig, inden du skal sove. Narkosesygeplejersken lægger en Venflon i hånden. Det er et tyndt plastikrør, hvor igennem vi giver dig medicinen, som får dig til at sove. Efter operationen kommer du over i en seng og bliver kørt til observationsafsnittet. Sygeplejersken tager imod dig og sætter overvågningsudstyr på. Hun spørger dig løbende, om du har smerter, og giver dig medicin, hvis det er nødvendigt. Du vil blive tilbudt et let måltid eller noget at drikke, når du er klar til det. Lægen kommer og informerer dig om operationen og det videre forløb. Når du føler dig klar til det, må du gå tilbage til omklædningsrummet og klæde om til dit eget tøj, og du må ringe til en pårørende, der kan hente dig. På grund af bedøvelsen må du nemlig ikke selv køre bil. Du vil formentlig være klar til at tage hjem 1-2 timer efter operationen. Inden da vil sygeplejersken gennemgå en pjece med information om, hvordan du skal forholde dig efter en operation. Efter det korte møde med sygeplejersken kan du tage hjem. Vi glæder os til at se dig på dagkirurgisk klinik i Sønderborg.